Det er alt sammen dagen før juleferie, dagen før i 1. december, hvor det bliver jul. Og jeg er hjemme i den her video, så det skal nok blive hyggeligt. Og jeg har lidt min hund, så lad os se, om den ikke bliver glad for at se mig. Nu har jeg ikke været hjemme siden. Ja, hvad? Starten af elevfesten. Hej Lulu. Hej, hvad? Er du så glad, hva'? Hej. Nu bliver vi glad for at se mig. Vi ses, guys. Så der er så lige en opdatering til den her lørdag. Fredag aften. Er det fredag nu? Det er fredag. 12. november. Danmark vinder 30-29 efter. Meget dramatisk. Ikke, Michael? Michael handler med stedfar. Ja. Og det er simpelthen ude i Danmark. De laver lidt overmodigt, synes vi. Men det løser til sidst. Jeg tror også, at jeg rødt med det, Hansen. Men det tager vi i morgen. Vi ses! Hey guys, lidt nu. Har jeg fint igen, efter jeg var lidt prøvet før. Nu skal vi til at pakke gaver op. Det er nemlig sådan, jeg har nemlig fået mig en julegave. Hvad er det? Det er sådan en kalendergave. Spørgsmålet er så bare, hvor den er henne. Det var lidt interessant. Her er den. Det er lidt nogen her. Så skal der pakkes op. 1. december. Jeg har været meget kunne fornemme til, hvad det er. Det er et hyggeligt skrøblad. Til en værdi af 50 kroner. Lidt tilfældigt så fint. Alle andre end mig. Det. I dag. Så er den her nok regnet ud. Det skal jeg lige sige, så det også. Du kan se det før, at min mor hun sagde nej, men jeg kunne mærke, at der var noget der. Men jeg kunne se det på bagsiden. Det var lidt tyndt papiret. Så jeg kunne se det. Meget snedet med det. Men vi ses, guys, senere, når der kommer en ny update. Nå jo, jeg aftalte med Niklas, at jeg ville lave en update her, fordi lige nu der er simpelthen lige fodbold. Ham og Humbubub og det hold. Og de er lige nu, de tabt første gang 5-0. Det er fandme nederne. Vi kan lige prøve at se, når der kommer en ny update. Det skal vi lige se her. Nu skal vi se. Nej, det er der ikke. Vi ses senere, når der kommer en ny update. Hej Lulu. Hej Lulu. Hej Lulu. Lulu, hvad så? Hey guys, lige en hurtig update. Hitler sådan lidt slået til mig, hvordan det er ude. Så formentlig så er det bare knock-out fra starten af. Så de røvede ud. Det er jo ærgerligt. Sådan færdigt. Og jeg har lige været ude at fælde juletræ. Det er lige meget vel, lytte. I hvert fald er bare ikke allerede var fældet. Desværre, det må jeg sige. Men det var fint nok. Det var også pænt. Det vi valgte. Måske vi ses senere. Eller så ses vi i hvert fald i morgen. Hey guys, lige en hurtig update. Jeg har lige snakket med Niklas, min reporter, groft sagt. Ude ved Rønde fodbold. Og han sagde, at hans hold havde tabt alle kampe, undtagen en. Og han havde scoret 2 mål. Så det er jo flot. Jeg tænker, at det er egentlig dårligt af dem egentlig, at det er en dårlig holdpræstation at tabe alle undtagen en. Men det er også flot, at man scorer som mål. Men hvis de scorer slik 100 mål, og han kun scorer 2 af dem, så er det jo ikke flot. Men hvis de kun scorer 3 eller 4, så er det jo flot af ham. Men det ved jeg så ikke. Men uanset hvad, så ses vi i morgen, når
der bliver vist. Lasses, legenden, Lasse Løgmarks, juleblok. Vi ses.